Pusterummet. 3 minutters mental pause i hverdagen. Sæt dig i en behagelig stilling med rank ryg og en værdig holdning. Luk øjnene og gør dig klar til at mærke din indre oplevelse netop nu. Læg først mærke til, hvilke tanker der løber gennem hovedet på dig. Prøv om du kan anerkende tankerne som en mental konstruktion og ikke nødvendigvis sandheden. Du kan måske sætte en titel på de tanker, der er. Læg så mærke til, hvilke følelser du huser i dette øjeblik. Og enten de er ønskværdige eller ubehagelige, så anerkend, at de er der, og lad dem være. Og mærk endelig dine kropsfornemmelser netop nu. Mærker du nogle spændinger eller blokeringer i kroppen, så bare registrer, at de er der, og igen lad dem være, som de er. Så samler du opmærksomheden i din vejrtrækning. Du mærker luften, som den strømmer ind gennem næsen og kommer ned og fylder brystkassen. Og luften, der strømmer ud igen den anden vej. Hvil et øjeblik i din vejrtrækning og føl det ene åndedrag efter det næste. Vejrtrækning er velegnet som et anker til nuet. Den er vores trofaste følgesvend. Lad så opmærksomheden omfatte hele din krop, som du sidder her. Mærk de sansninger, der er. Mærk underlaget. Mærk kroppens stilling. Mærk ansigtsudtrykket. Er der nogle sansninger, der opleves ubehagelige, så træk vejret hen til netop dette sted. Og læg mærke til for hver udånding, at det løsner og slipper en smule. Opmærksomheden omfatter hele kroppen. Og du slutter med et par dybe indåndinger. Før du igen åbner øjnene. Og måske kan du tage dette nærvær med dig resten af dagen.